Altså, jeg tror, det handler også om at have sound på, så tror jeg bare, det har det. Ja. Fordi du kan høre tydeligt om step bag dig. Sådan en dig tydeligt. Sådan en mindre detalje. Men så er jeg godt høre ham. Det kan du høre. Det kan sagtens ud. Hør dem, hvis jeg ikke har anden gang. Det er jo anden last. 2-2-B. Nå, hvem går med A? Hvad går alene? Lasse han starter med at gå med dig, men jeg kaster en lokke du. Der kommer noget.